Hej, jeg hedder Niels. I dag skal vi sammenligne to OM Sigma-modeller. Lad os først lige kigge på, hvad der adskiller dem. Gribebrættet på den her model er palisander, og den anden har ibenholt. Hvor den her model, den har sider og bund af palisander, laminat, har den anden massiv palisander. Du vil kunne høre, at laminatmodellen har en del lysere lyd, hvor den massive har en rundere og lidt mere afbalanceret tone. Hvis du vil have en lidt mere detaljeret historie om Sigma, kan du finde den i de andre anmeldelser, der er lagt ud. Lad os lytte til nogle lydeksempler, så du tydeligere kan danne dig et billede af forskelle og ligheder.